svømmer væk fra os. For ellers så kan vi godt have hoppet i og set, om de var nysgerrige. Men de er på lang fart. De er ikke interesseret i noget. De er simpelthen på vej til et eller andet bestemt sted. Man kan ikke fange noget med den her. Det er spejleplægt. Nu ligger den stille derude. Kommer der en motorbåd dernede fra. Ikke så længe motorbåden er der i hvert fald. Nej, men det kommer an på, at vi kommer op på siden af den, så kan vi da. Så kan det være, at de bliver nysgerrige, og så stopper op her. Det har jeg prøvet. Det er ikke lidt jøj. Ej, nu er de altså lige foran båden. Stop med det, de er lige foran. Og så bliver de væk nu, fordi at vi er for tæt på. Nej, det er motorbåden. Tror du ikke? Nej. Vi er lige ved.